Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Casiot. Her er fat i en super fed vinterstøvle, lavet som en mokasinstøvle. Den har lige mokasinsyningen her, lavet i sort ruskin, og så er der sorte lædersnørebånd på. Rigtig lækker blød. Den kan åbnes helt op her, og den er lukket helt til, så der ikke kommer sne eller noget ind. Indeni er den foret hele vejen ned med rigtig uld, så den er dejlig varm og lækker blød at have på. Rummer godt i bredden over vristen og vil give sig meget nemt, fordi den har ruskin, så man kan roligt tage den, hvis man har en bred fod, og ellers så snører man bare helt til. Tykke rågummisåler nedunder, bløde og fleksible at gå på. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.